creatures. Well, try again. Tror jeg, du kan spawn flere af dem der til at starte med. Bare meget tæt på det, mand. Som han. Rattøster. Her der spawner unødvendigt. Derfor skal komme ud. Åh, undskyld. Det var ikke med vilje. Når det despawner her, så vil jeg gerne have Stepman op. Jeg har mistet væk den der. Ulan. Yes. Koster en drop på den laveste. Jeg har lige brugt den. Oh. Ja, venstre her. Jeg har den nu. Pas på, få healed op først. Inden jeg nakker løs. Var der nogen, der tog step? Det er fint. Ja, på dem nu. Der er rebuff på step. Det er vildt sikkert, når vi er ude. Den lille er herovre. Pansy, du vil gerne holde din bop til at der... What the fuck? Ja, okay, jeg er for tæt på, jeg har ink. Yes, så bare vent lidt. Pas på race. Pas på, at det ikke er for tæt på C-Tex. Jeg er klar til hele pot. Med lidt i på skold. Væk fra skold. Væk fra firkant. Væk fra firkant. Der er en lille en herovre. Væk fra firkant, kom nu. Altså, hvor skal du ind i portal henne? To. Jeg skal ind 9. Det er jo næsten... Nej, det er... Så du skal lige om på den anden side her. Jeg går ind først, så forsvinder den. Meld det på bitum. Væk fra firkant. Væk fra firkant. Kom nu, væk fra firkant. Fuck. Kigger den. Pas på race. Hvor den er. Husk at de-curse folk herude. Pop cooldowns ind i midten, Milias. Ude i range kan I se de næste to, vi skal tage. Længere tæt på klar til Rocket Boots range. Her til venstre. Så er hvilken portal er du? Portal som T. Jeg er klar. Sådan mode, det kan godt... Nej, never mind. Kuts, det kan godt være, at vi kommer til at lave det der swap der lidt før. Okay. Fordi vi var ret langt nede på liv.
Midt på høje. Du kalder den ja, bare med. Vi ser det, ja. Ja, vi skal nemlig lige løbe ud, så bare lidt ud. Jeg løber bare med ud en gang. Ja. Pas på race. Ja, på race. Samle jer. Lige for de sidste tentakler ned. Og så går vi bagom. Hvad hedder det? Pink og sukker. Hvis jeg dør på et eller andet tidspunkt, så bruger jeg bare armen med det samme. Vi facer nu. Ja. Det skal ske. Yes. Så vi er klar her nu. Begynder. Bor på bossen. Men lige kom om. Bor vi hero. Hero. Og damage pot. Det er boss damage. Jeg tager dig efter den, der gør. Jeg er der nu. Du crawler bare misdirect, når der er dem, jeg kan gemme om en. Yes. Ja, på en måde, der skal være klar. Interrupt den inderste. Interrupt den inderste. Interrupt den, kom. Sådan noget deres. Paint up. Husk at købe jer skade i forhold til jeres sanity. Falder. Dino. Okay, Kut, kom herud. Kom herud. Jeg kommer ud. Op Kus. Jeg har ikke fundet bare. Jeg har fundet nu. Op Kus, kom. Jeg løber. På bossen. Ja, Army, alle sammen. Hallo. Kom igen nu, Mirk. Og så kør på den. Kør Army på oppe. Den. Army oppe. Nu skal den dø. Ah, dræb. Dræb. Ja, yeah. Boom. Nice. Fuck, det var nemt. Sådan. Lol, navnet er droppet. Er den ikke 100% eller hvad? Den er 100% syv. Ja, 100% syv. Jeg troede, det var sådan lige lavt. Nej. Kun en noob døde. Var det mig? En til pot. Ah nej, det var pot. Jeg døde sgu også. Jeg døde lige starten til den der noob, og den er lige vant til at tage mig af. Ej, det var ikke dig, min. Tre fragments, pot der. Tre fragments, det er sgu da også. Det er sådan her, man får fragments, hører man. Hvad så? 50-50 og syvlet? Boom. Jeg tror, vi skal lige have noget loot. Men ja. Er der noget også mere, eller Ja, jeg tænker, vi tager den, der får mountet. Der er 47 minutter på Mirk, så vi kan sagtens tage noget, og så være lidt mere. Så tager, hvad var det, Memoran? Ja. Ej, det der, det er egentlig altså en rigtig sved over, den der. Skal vi blive i, skal jeg blive i ret, eller hvad? Ja, det må du gerne. Godt spillet, alle sammen. Det var fandme nice. Bum. Det var fedt. Det var fedt at få den. Jamen, det er en healer og en tank-ting, den der. Det var godt spillet, ja. Tak. Ja, det var godt. Det var super, det der. Jeg tænker mig ikke, altså næste gang, om jeg bare skal AOE-tårnt efter bobben, og så løbe modsatte vej. Eller hvad? Ja, men jeg løber op til indgangen. Ja, ja, men det er bare, om jeg så skal løbe modsatte indgangen, bare for at købe. Ja, det kan du godt. Det kan du godt. Ja, man skal bare passe på med, at, hvad hedder det, armien, den ikke begynder at tage dem, du har. Ja, ja, jeg kan have den. Så jeg kan jo løbe i en cirkel udenom, jeg har i hvert fald 6 sekunder til at stikke af, ikke? Ja, men jeg tror, det er bedre, at du bare bliver, hvor du er, fordi at vi skal til Constant TV of Life, alle sammen. Jeg var lidt usikker på, hvorhenne jeg skulle army. Er det bare